Så jeg står her med ejeren af Marise Bags, Marie-Louise, og vil du beskrive dig selv? Jamen, jeg har designet de her produkter i en rigtig god kvalitet læder, hvor jeg har skabt en hel serie til, når man skal til stævne og hjemme i stallen for at højne kvaliteten af produkterne. Og hvad er det, der er særligt ved dit brand, Marise Bags? Det er et eksklusivt og meget enkelt udseende linje af produkter, for at det kan holde i flere år og meget tidløst design. Så kan man sige, har der været en bæredygtighedstanke bag, da du designede det her? Ja, helt klart. Altså ved at man prøver at komme køb og smide væk kulturen til livs, har jeg valgt nogle rigtig gode materialer, som holder i mange år. Og hvornår startede brandet, og ja, hvad er historien bag? Altså, jeg er selv rytter, og så er jeg uddannet hestedyrlæge, så jeg har virkelig haft mange stævner og heste imellem hænderne. Og det er helt klart sådan noget, der har inspireret mig til at finde på noget ud. Og jeg synes, at den her kvalitet manglede i branchen. Jeg er også uddannet interiør- og møbeldesigner, så hele det sådan, håndværksmæssige har jeg også inden og uden. Og hvordan har det at stå her på messen i Herning? Det er vildt sjovt at møde folk og præsentere, at det er mig, der står og laver tingene, fordi det giver en helt anden dialog omkring at få præsenteret tingene og fortælle om historien bag. Tusind tak. Held og lykke med det. Tak.